til TV2 News. I dag har 2 af vores nyhedsreportere været i Vordingborg og udsendt for at lave et interview med en lektor i historie og filosofi. Jamen, jeg skulle måske starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Niels Poulsen, og jeg er lektor her på VUC i Vordingborg. Hvad er din opfattelse af diktatur? Og min opfattelse af diktatur er jo, at det betyder, at en mand siger, hvad der skal siges. Det ligger i ordet diko, det betyder, at jeg siger. Og det vil sige, at når han siger noget, så skal man følge det, han siger. Og det er jo selvfølgelig en form, som vi har arbejdet os væk fra igennem mange år. Og den form, vi står for i dag, er jo demokrati, som betyder, at det er folket, der styrer. Og det er det modsatte af diktatur. Og min opfattelse er jo selvfølgelig, at diktatur jo ikke er en styreform, som tilgodeser det store flertals opfattelse, og derfor er det jo ikke en måde, som man kan styre et land på i vores dag. Men man kan ikke komme ud om, at i bestemte sammenhænge, der er diktatur en praktisk foranstaltning. Altså prøv at forestille jer, at man er ombord på en flyvemaskine, som har problemer. Prøv at forestille jer, at man så skulle lade det være op til en demokratisk beslutningsproces om, hvordan det problem, der opstår med flyvemaskinen, det skulle takles, alt imens man fløj. Der er det jo så meget praktisk, at man har den ordning, at det er kaptajnen, der, om så må sige, er diktator, han tager beslutningen om, hvad der skal ske. Men den beslutning om, at kaptajnen skal tage beslutningen, den er jo truffet på demokratisk vis. Og det sjove ved det er jo så, at på samme måde var Hitler jo i sin tid jo en diktator, men han var jo strengt taget formelt set valgt ind på fuldstændig legal vis i det tyske parlament i 1933, da han kom til magten. Der fik han jo den diktatoriske myndighed ved bemyndigelsesloven, som jo sagde, at parlamentet godkendte, at Hitler tog beslutningerne i de næste 10 år. Så der kan man så sige, at her har vi jo en diktator, der sådan set har fået magten af et system. På samme måde som man siger, at kaptajnen har magten i et fly, eller fodboldtræneren har magten på sportspladsen, om hvor der skal trænes. Prøv at se, hvis nu et hold, der skulle varme op, nogen de ville gøre det ene, og nogen ville gøre det andet, og nogen ville først møde i morgen, og nogen ville møde på et andet tidspunkt. Hvis ikke der var en træner til at sige, at det er på det tidspunkt, man træner, og vi træner alle sammen på den måde her, eller halvdelen træner på den måde her, og den anden halvdel træner på den anden måde, så vil det jo ind i det, der hedder anarki. Og man kan sige, at anarki er jo det modsatte af demokrati, fordi, og også diktatur i virkeligheden, fordi anarki betyder, at enhver er sin egen lille diktator under ansvar for, at de andre også har mulighed for at være deres egne små diktatorer. Men det vil jo så omvendt betyde, at i en anarkisammenhæng, at man kan have svært ved at komme overens med, hvad det er, der skal foregå. Og det kan være problematisk, hvis man for eksempel er på en flyvemaskine, eller ombord på et skib, der er i havsnød. Hvad synes I er fordelen og ulemper ved diktaturen? Diktatur, jamen der er ikke nogen, du får mig ikke til at sige, at der er nogen fordele ved diktatur, men du kan få mig til at sige det, som jeg lige har givet udtryk for her, at i visse situationer er det nødvendigt og hensigtsmæssigt, at der er én mand eller kvinde, som der træffer afgørelserne uanfægtet og uimodsagt. Og det er fordelen, at man kan sige, at nu må vi have en mand til at træffe beslutningen. Det kan være livreddende simpelthen. Så det er fordelen. Men altså, det vil jo altid ske, og bør ske, på den måde, at det, man har valgt at gøre sådan, at det har mængdens store forståelse. Da man i sin tid diskuterede
begrundelserne for at indføre et kongedømme, fordi de gamle konger var jo i virkeligheden også diktatorer. Der diskuterede man det system, som en filosof, der hedder Hobbes, har fået navn for og æren for at have opfundet, nemlig at man forestiller sig, at man mødtes et eller andet sted første gang, og så opstod der en alles kamp mod alle. Og så fandt man ud, fordi der var ikke nogen til at beslutte, hvem der skulle have myndigheden. Så derfor så blev det den stærkeste, der vandt, kan man sige. Og så fandt man så ud af, at det var uhensigtsmæssigt med alles kamp mod alle. Så derfor så besluttede man sig til, at man ville vælge en, der skulle bestemme. Og derfor kan man jo sige, at, og det blev så kongen. Og kongen, han måtte man så måtte man følge det, hvad kongen sagde. Uanset om han sagde noget, der var til fordel for mig, eller til fordel for dig, eller til ulempe for mig, eller til ulempe for dig. Fordi samlet set kunne det bedst svare sig, at der var en, der træffede beslutningen. Så starter det der i 1600-tallet med at diskutere den problemstilling. Ulempe med demokrati. Ja, og man kan sige, ulempen med demokrati er jo, at de mange kan beslutte, at de få skal trække læsset. Okay? Altså, man kan jo faktisk sige, at flertallet kan beslutte, at det er mindretallet, der skal arbejde og skal betale skatten og skal tjene pengene. Det synes jeg er en ulempe. Ja. Og fordelen ved demokrati er, at mange synspunkter bliver repræsenteret, og når mange synspunkter bliver repræsenteret, så bliver der også mange løsningsmuligheder repræsenteret. Og når der er mange løsningsmuligheder, der bliver repræsenteret, så er sandsynligheden for, at man finder en løsningsmulighed, som tilfredsstiller flest muligt størst. Hvad mener du, at man skal gøre med diktatur i fremtiden? Skal man fjerne det helt? Jamen altså, det kommer så an på, altså når du spørger på den måde der, så taler vi jo ikke om fodboldtrænerens diktatur, eller skibskaptajnens diktatur, eller hvad skal man sige, løjtnantens diktatur over delingen, men så taler vi jo om et styreform, hvor en person har tilranet sig en magt, som han ikke er blevet valgt til. I nyere tid startede det jo med Ceausescu, hvor befolkningen jo rejste sig mod Ceausescu i Rumænien. Og siden er mange diktatorer faldet. Senest er Libyens Gaddafi jo faldet for folkelig opstand. Så det må være en trang, der er at i befolkningerne, at diktatorerne har på længere sigt simpelthen ikke chancen for at overleve. Så det lyder da rimeligt, at man fjerner vedkommende. Ja. Nå, det var godt. Ja, så tak. Godt, jamen, det var jo, så skulle det være en anden gang. Jeg var helt stjålet.